Sidste vinter var der flere af der benyttede muligheden for at træne i indoor. Der var flere af de samme spørgsmål, der gik igen. Det var især det her med, hvad de forskellige tal betyder. Den midterste knap her nede i bunden, der kommer alle tallene frem, når man slår. Jeg lige prøver at slå et slag, der kommer oceaner af tal. Det er rigtig svært at sortere i. De tal, jeg primært får spørgsmål på, og som jeg egentlig finder vigtigst for jer. Hvis vi tager club path, hvis man trykker på den, så vil den vise sig på den her linje i bunden, når man går ind og slår bolde. Club path, det er om køllehovedet svinger indefra, så er det i plus. Hvis det svinger udefra, er det i minus. Det vil sige, hvis der står minus 2, som var udefra 2 grader, står der plus 2, som var indenfra 2 grader. Så er der face angle. Face angle, det er køllehovedets orientering. Det vil sige, når det rammer bolden, har det peget til højre eller til venstre eller lige ud. Det er også igen plus til højre, minus til venstre. Så har vi et ret vigtigt tal, som der er mange, der ikke helt er med på, hvor vigtigt det er. Der er noget, der hedder low point distance. Low point distance, det er simpelthen, hvor vi rammer jorden i forhold til bolden. Det er, hvis der står A efter tallet, så er det efter bolden, man har ramt jorden. For alle der slag, der ligger på jorden, det vil sige jernslag, køller, der er det vigtigt, der står A efter dette tal, ellers så når I kommer ud på græsset, så vil I slå ikke græsset før bolden. Så generelt set, en simpel træning heroppe kunne være at vælge club path, face angle og low point distance. Lad os prøve, jeg slår lige et slag, så kan vi se på, hvordan tallene ser ud. Godt. Nu har jeg slået et slag. Jeg har valgt de tal, vi snakkede om. Det første tal, det er club path. Der står minus 0,3. Det er sådan på TrackMan. Alt, hvad der er i minus, det er til venstre. Alt, hvad der er i plus, det er til højre. Vi går ud fra det her med, når vi snakker, at det er højrehåndsspillere, der står her, når vi så snakker om de tal, der har med køllen at gøre. Men lige nu, de her tal, når den er minus 0,3, så har jeg været lille smule på vej til venstre, som køller har været lidt udefra. Face angle minus 0,1. Peger lidt til venstre, men det er så lidt, at bolden den vil flyve nogenlunde lige. Og så er det her low point, at mit laveste punkt på svingen, det var 14,4 cm efter bolden. Det, hvis man går op og træner på de tal her, prøver at få dem til at være enten tæt på 0, eller at man skal prøve på at være mere indefra. Det er tit og ofte, at jeg skal hjælpe jer med at være mere indefra. Vi skal lige have med en simpel øvelse til, hvordan I måske kunne træne at være mere indefra. Hvis der er noget, jeg tit og ofte går igen med spillere, så er det fordi, at deres højre ben det ikke strækker nok i tilbagesving, så deres arm ikke kommer nok rundt om kroppen. Hvis I har problemer med at få det tal, der hedder club path, til at være i plus, som højrehåndsspiller, så sørg for at prøve at træne på, at højre ben det strækker mere ud i tilbagesving, så kan vi få det i plus.